Altså Heinz, du har fået pladsen i buret i dag. Hvordan var det at spille fra start? Jamen det er klart, det var rigtig, rigtig, rigtig dejligt. Det var noget, jeg har set frem til i noget tid, og havde egentlig også set frem til at skulle spille en anden reservekamp, men blev desværre knæskadet op til den. Så det var dejligt at være på den lidt større scene igen. Kampens resultat, I røg ud af pokalturneringen. Det er klart, at det her røde kort har stor betydning, men hvordan oplever du kampen? Jamen, jeg synes egentlig, at vi kommer rigtig, rigtig godt fra start og sidder vel egentlig på kampen, synes jeg, i de første 10-12 minutter ind til det røde kort, og det ender selvfølgelig det hele. Ikke nok med, at vi får et rødt kort, så får vi selvfølgelig også et straffe imod os, som de scorer på, og så er det jo op ad bakke resten af kampen. Og ja, og vi stiller os ned og forsøger at køre lidt på nogle omstillinger og dødebolde, men det må vi sige, at vi ikke som sådan lykkes med, selvom vi trods alt kommer frem til noget, som kunne have været farligt. Hej, så hvis vi kigger lidt på dig, det har ikke lige været det her efterår, du har drømt om. Hvor står du nu? Og jeg tror ikke, kampen som sådan har ændret min situation særlig meget. Det var, jeg synes, hvis jeg skal evaluere lidt på mig selv i dag, så synes jeg, at min præstation bærer præg af manglende rytme og selvfølgelig også selvtillid. Det er nogle af de ting, som jeg har kæmpet med i løbet af efteråret, fordi at det, som jeg har sagt mange steder, at det selvfølgelig har været rigtig hårdt for mig mentalt det her efterår, og jeg synes også, at præstationen bare præger af det i dag. Så jeg er ikke tilfreds, men jeg synes alligevel, der er nogle elementer, som jeg selvfølgelig tager med mig med videre. Nu kommer der så snart en juleferie, og så starter jeg op igen i januar. Hvad er det for en Lasse Heinze, vi får tilbage? Jeg tror, hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg, det bliver en helt, helt ny Lasse Heinze. For jeg har ikke holdt ferie i halvandet år på grund af mine skader, hvor jeg blandt andet sidste vinter blev hjemme og trænede i min tidligere klub hver eneste dag for at jagte de sidste procenter for at nå topformen. Så jeg skal være helt ærlig og indrømme, at jeg ser sindssygt meget frem til den her ferie, og jeg glæder mig til på mandag, når vi møder ind, at jeg så lige lægger fodboldhovedet ind i mit skab i IKAST, og så tager jeg det altså først på igen, når vi møder ind den 5. januar.